Jeg er kontorsommerfugl hos S-Mark. Jeg er sommerfugl i serviceafdelingen. Fællesskabet hos S-Mark, det er bare fantastisk. Både på de enkelte kontorer, men også kontorerne på tværs af hinanden. Folk, de er altid glade og står klar til at hjælpe, når man kommer forbi. Det specielle ved arbejde ved S-Mark, det er, at man selv som sommerfugl får meget ansvar og er med til at give gæsterne en god ferie. Det at være S-Marker, det betyder, at man er en del af et større fællesskab, hvor vi altid hjælper hinanden med et smil. Mine arbejdsdage, de ser aldrig helt ens ud, men typisk på en dag vil være, at jeg snakker meget tysk, både fysisk med gæsterne og i telefonen. Så svarer jeg på mails og ordner en masse små opgaver på kontoret. Mine dage varierer også meget, men jeg bruger mest af min tid på at køre rundt i sommerlandet og hjælpe gæsterne med stort og småt. Det, jeg har lært ved mit arbejde hos S-Mark, det er at yde en god service. Jeg har også lært, hvordan man arbejder sammen med forskellige mennesker, og hvordan man håndterer stressende situationer på en god måde.